Godt, velkommen alle sammen. I dag skal vi arbejde lidt videre med Fusion. Allerførst så skal jeg dog lige ind og highlight en glædelig nyhed i forhold til lektionsplanen. Jeg har fået kontaktet Teknologisk Institut og hørt dem, hvad de siger til besøg i disse tider, og de er lidt uldne ved fysisk besøg. Det ved vi endnu ikke, om kan lade sig gøre, men i hvert fald, uanset hvad, får vi et besøg den 10.5. Hvorvidt det bliver et fysisk besøg eller et virtuelt besøg, det er det, der er lidt up in the air. Det kommer an på smittesituationen og hvordan omledes den udvikler sig. Men vi får i hvert fald en rundvisning. Det er nu aftalt med teknologisk. Og jeg håber, det bliver fysisk, og hvis det gør det, så bliver det i grupper af 10, men det var sådan set også det samme, vi gjorde sidst, fordi der er flere områder på teknologisk, jeg gerne vil vise jer. De har en hel afdeling med metalprint, de har en afdeling med plast 3D-print, de har en tribologisk afdeling, som er lidt med overfladebehandlinger af devices, og så har jeg bedt om at få lov også at se metrologisk afdeling, altså målinger. Og det foregik i hvert fald sidst ved, at man simpelthen kørte nogle simultane grupper rundt, der brugte noget af det ene sted, og så gik videre til det næste sted osv. Og det vil så naturligt jo give nogle mindre grupper, hvor man så bliver swappet lidt rundt. Så jeg håber, det kan lade sig gøre fysisk, men i hvert fald har vi en backup, der siger, at så tager de en kamera på, og så begynder de at vise os rundt virtuelt, hvis ikke det kan lade sig gøre. Det kunne kun blive den 10.5. for dem, så jeg har lige switchet lektion 25 og 26 rundt, så det vil sige, at vi begynder der den 6.5. med at 3D-printe eksamenscases, men ellers så, så er det uforandret. Godt. Men i dag, der skulle jeg introducere jer lidt mere til Fusion, og hvordan og hvorledes det går med det. Sidst, der havde I nogle små introducerende øvelser, inklusive en, der hed Kugle i kasse, og jeg kom til at kigge på mine noter efterfølgende og fandt ud af, at de teknikker, I egentlig nok burde bruge til den øvelse, dem havde jeg faktisk ikke interesseret jer til. Så hvis I er kommet igennem, så er det glimrende, men jeg kunne forestille mig, at I ikke helt har brugt de smarte måder at gøre det på. Så det vil være mit fokus her, det vil jeg give jer de manglende værktøjer, der burde være tilgængelige, nemlig Revolve og Mirrors og Patterns. Så, vi prøver at lave den her kugle i kasse i første omgang. Så, det første, vi skulle gøre, det var at lave en sketch. Ganske så normalt, og hvis vi ellers fokuserer på 3D-print igen, så husker vi at vælge det plan, der ligger her, så vi har sat aksen opad. Det, jeg havde angivet i opgaven, det var, at vi skulle have en kasse, der i ydre dimensioner var 50x50x50. Og det er altid rart lige at have et eller andet at fokusere på i første omgang, så det er det, jeg vil gøre her. Der vælger jeg Center Rectangle, fordi så kan jeg gå ned og vælge Origo, altså 0,0,0 i koordinatsættet som centrum. Og så er det altså bare at trække ud, og lad os bare lave den ene side 50. Og den anden side har jeg endnu ikke gjort noget ved. Fordi der kan jeg godt bruge en constraint, der hedder equal, hvor jeg kan sige, at den side og den side, de skal være identiske. Det er jo igen noget af det, der gør, at næste gang jeg så eventuelt får lov til at lave en anden kasse, jamen så vil jeg bare skulle ændre en dimension, og så følger den anden med. Så det er jo igen det her med at kunne lave den, hvad skal man sige, skalerbar. Jeg markerer lige det hele, fordi egentlig så glemte jeg, at jeg gerne ville have det her til at være en construction, fordi jeg gider jo ikke have materialer alle vegne. Jeg vil kun have materialer ude i hjørnerne, hvor stolperne skal ligge. Så mit næste skridt, det vil jo så være at lave stolperne. Og der klikker jeg så bare i det ene hjørne, og hvis jeg så klikker ned på den her diagonal, så får jeg noget, der automatisk vil være samme størrelse, fordi det er et kvadrat, jeg har lavet. Så jeg klikker egentlig bare derhenad, og så kan jeg vælge siden her, og sige, at bjælkerne skulle være 5 mm i tykkelse. Og så er vi egentlig ved at være fremme ved der, hvor det begynder at blive et problem, fordi næste gang I skulle lave en bjælke, så kunne I formentlig bare gå ind og lave den, og lave den, og lave den, men så har I jo egentlig 4 separate kopier. Der er det smartere at bruge nogle af de her værktøjer, som er indbygget i Fusion, og sådan, også i SolidWorks, men i alle CAD-programmer. Nemlig et pattern. Hvis I går op under Create, så ligger der hernede af 2 versioner. Der ligger en rectangular pattern, og der ligger en circular pattern. Lad os prøve med en rectangular pattern i det her tilfælde. Så
Der skal vi ind og vælge i første omgang, hvad er det som nogle objekter, jeg gerne vil lave en pattern på. Og det vil jo så være den her. Nu skal jeg lige have den til at vælge den rigtige. Hvis man har problemer med, at den vælger, så kan man holde musen nede, og så viser den, hvad det er, man kan vælge på det punkt. Så det var det, jeg gjorde lige før, jeg holdt musen nede, og så kom der en ny punkt frem, der sagde, hvilken en af de her to, var det den her, eller var det den der lille korte streg, jeg ville vælge. Så, nu har jeg alle sammen klar, og så kan jeg bare trække i en pil. Så står den automatisk der, at den vil have tre kopier, jeg vil kun have to. Og ligeledes her, der kan jeg bare trække den ned og sige, nej, jeg vil kun have to. Og så er det et spørgsmål om, at jeg bare trækker den i den rigtige afstand. Den her følger jeg så ikke med. Så det her, det er sådan en af de ting, man kan diskutere, om det er det her, jeg skulle gøre, eller jeg skulle have valgt den anden. Men nu har jeg valgt den her. Så her er jeg allerede lidt ude at skide i forhold til, hvad skal man sige, til det, der var herhen af. Jeg ville dog kunne gøre tingene. Altså hvis jeg gik ind her og sagde, hey, der står her 45 mm, så vil jeg faktisk kunne gå ind og vælge en anden distance og bruge den som reference og trække det fra. Men det vil jeg ikke komme ind på lige her. Nu laver jeg det første omgang en smule dumt. Jeg siger okay, og så kan jeg se, så har jeg fire kopier af min bjælke. Og det er egentlig det i første omgang. Så jeg trykker Finish Sketch, og så skulle jeg lave en extrude på den. Og der kan jeg så bare vælge igen de her fire bjælker. De skal jo så også køres op og ned, så de fylder 50 mm alt i alt. Det er smart at holde Origo på en eller anden måde orienteret omkring modellen, og I vil se hvorfor lige om lidt. Så i det her tilfælde, så vil jeg egentlig gerne have den til at gå ud to veje. Så her står der egentlig, at den kun vil gå ud en vej, men jeg kan godt sige, nej, du skal gå ud to sider, eller den er symmetrisk. Og hvis jeg gør det, så kan jeg se, så vokser den bare ud i midtplanet, og i og med, at jeg vil have den 50 mm, så kan jeg bare trække den ud til, at den skal gå 25 mm begge veje. Og nu har jeg altså fået lavet hjørnestolperne, der er lige præcis de 50 mm, jeg gerne vil have. Men jeg mangler jo stolper heroppe af, og jeg mangler nogle stolper den her vej. Så det er det næste skridt. Det jeg lige viste jer nu her, det var, hvordan jeg kunne lave en rectangular pattern på et sketch. Men den er faktisk også herude af med geometri. Og faktisk så er der også den her, circular pattern herude af. Så i det her tilfælde, så vil jeg vælge en circular pattern. Den står nu her til faces. Faces, det er de her små flader. Men jeg kan også godt vælge noget andet. Jeg kan vælge bodies eller features. I det her tilfælde, så er det faktisk nemmest at vælge bodies, fordi så skal jeg bare klikke af og få de her fire separate enheder. Så skal jeg have valgt en akse, jeg vil rotere rundt om. Og den har jeg jo her og her, fordi vi har brugt Origo, så Origo ligger lige i centrum. Så den der var faktisk smart. Så skal vi bare have valgt, hvor mange gange vil jeg gøre det her. Nu står den til 3, men jeg kan godt vælge 2 eller sågar 1. Og så står der heroppe af, hvad vil jeg grunden gøre med den her vinkel. Og lige nu her, der er den valgt til 180, det er derfor, jeg ikke rigtig kan se noget, fordi den tager lidt det samme, roterer rundt 180 grader, så ligger de oven hinanden. Men hvis jeg her vælger, at jeg vil have den 90 grader, så kan jeg få den der frem. Og jeg trykker OK. Og så kan vi se, så har vi egentlig fået den samme geometri på den kant. Nu er vi så ved at være fremme ved at skal lave det igen. Så nu skal jeg jo egentlig bare have roteret de her fire rundt om den anden akse. Så jeg går op under Create, Pattern, Circular Pattern, vælger de fire bodies, jeg gerne vil gøre noget ved. Den står stadig på bodies. Vælger en akse. Og i det her tilfælde, så vil jeg gerne rotere rundt om den her akse. Endnu en gang. Ikke en fuld rotation. Jeg vil kun have noget, og jeg gider ikke have 3. Jeg vil kun have 2, og den skal kun køre 90 grader. Og så kan I se, så har jeg faktisk lavet mit framework. Nu er det her jo lavet i nogle overlappende bjælker, der ligger sammen over det hele, og I kan også se med antallet af bodies, at der er lidt vel mange her. Det er så her, hvor I bruger den her combine, og så skal I vælge en eller anden, som I bare resulterer i, og så kommer der nogle tool bodies, så det bliver så alle de resten. Hvis I holder shift nede, så kan I bare vælge dem på en gang. Den er sat til at join, og det er faktisk jo det, jeg gerne vil, så jeg trykker bare OK. Og så kan I se, så har jeg kun én body tilbage, og det er alle mine yderkanter. Og den her, den var altså defineret ud fra egentlig i sidste ende kun en lille kvadrat oppe i det ene hjørne. Så den er ret nem at ændre, hvis jeg nu ombestemte mig til at sagt, nej, den skulle være anderledes af dimensioner, jamen så skulle jeg bare ændre det tal, og så kunne jeg ændre hele geometrien hele vejen rundt.
Så var der jo kuglen i midten, som vi også skulle have, hvad skal man sige, gjort noget ved. Og husk på igen, hvor sætter jeg hen af, så vi kan jo lave skets nu her. Nu vil jeg lave et skets på det her plan, så vi har set op af. Kuglen skulle jo være, så vidt jeg husker, yes, 50 mm i diameter. Og i og med, at jeg har ordet gået i midten, så kan jeg bare bruge det igen. Og egentlig bare gå op og klikke på ja, et eller andet sted. Og så er det jo, at jeg kan bruge den her med, at jeg tager min kugle, og så laver jeg en tangentiel geometri. Så nu har jeg ikke sat nogen størrelse på kuglen. Hvis jeg laver om på dimensioner af kassen, så følger kuglen med. Næste skridt er egentlig bare at lave en drej ned i midten, fordi så får jeg en halvmåne. Og i den her udgave i Fusion, der behøver jeg ikke slet den anden halvdel. Det ville jeg skulle gøre i SolidWorks, men det behøver jeg ikke i den her omgang. Så jeg tror, jeg kan finde skets. Og så er det, vi kan bruge et nyt værktøj, der hedder Revolve. Og Revolve, der skal I vælge en profil, og så skal I vælge en akse. Og så roterer den egentlig bare som default 180 grader. Undskyld, 360 grader. Jeg kan sagtens sætte den til 180, så får jeg kun en halvkugle. Men egentlig så var det her jo en kugle, jeg gerne vil have. Så den skal egentlig roteres 360 grader rundt. Og så har vi faktisk skabt nøjagtigt den geometri, vi gerne vil have. Nemlig en kugle i en kasse med yderdimensioner på 50 mm. Og hver bjælke har 5 mm hele vejen rundt. Indimellem så kan det også være smart at bruge mirrors. Så lad os nu antage, at jeg vil ind og modificere den her lidt. Jeg vil måske gøre den på overfladen og lave en eller anden dingenot på den ene side. Jeg kunne lave den her. Det er sådan set ligegyldigt. Jeg laver bare et eller andet heroppe af. Som vi laver en extrusion på, lad os i det her tilfælde bare lave et lille cut i den ene side. Og lad os nu antage, at det her cut, det vil jeg egentlig gerne have nede på undersiden, også hernede. Til det formål, der er det smart at lave det, man bruger en mirror. Igen findes den her altså både in-plane i sketchet, og den findes også i 3D-geometrien. Så det er et spørgsmål om smag, om man gør det en eller anden sted. Men i det her tilfælde, så giver det jo mening at lave den i 3D, fordi det var noget, jeg gjorde der. Så jeg laver en mirror, så står den igen til faces som default. Jeg kan vælge mellem alle de her ting, men i det her tilfælde, så vil det være en feature, jeg skal vælge. Jeg vil ikke have mirror min body, fordi min body, det er alt det her ud af. Det er den her lille indhak, jeg gerne vil have mirroret, og det er det, man kalder en feature. Så kan jeg enten klikke på den deroppe af, den kan godt være lidt svært at fat på. Den var ikke så svær i det her tilfælde, men jeg har valgt den. Men jeg vil også kunne klikke hernede og sagt, hey, det var jo den der ting, jeg gerne vil gøre. Og igen kan jeg holde command nede eller shift nede og bare vælge nogle forskellige. Hvis det var det, jeg ville. Så skal jeg selvfølgelig vælge plan, jeg gerne vil spejle den rundt om, og igen bliver det synligt, hvorfor jeg har valgt, at Origo skulle være centrum i modellen, fordi så begynder alle mine akser og alle mine planer at passe sammen. For det her det er jo lige præcis midterplanet. Så hvis jeg trykker OK, så får jeg lige præcis spejlet mit indhak deroppe af hernede i bunden. Hvis I har valgt ikke at lægge Origo i midten, eller det ikke kan lade sig gøre af en eller anden årsag, så er der mulighed for at lave hjælpeplaner heroppe af. Så man kan gå op og lave et construct, og for eksempel et midtplane, så kan I bare klikke på to overflader, den overflade og den overflade, de skal være parallelle, og så får I en lavet plan, der ligger lige præcis midt imellem de to. Og som I kan se, der er mange måder at lave plan på, der er også måder at lave akser på, og der er også måder at lave punkter på. Lige her, der vil jeg indrømme blankt, at der er Fusion en smule dummere end SolidWorks, fordi SolidWorks går egentlig automatisk ind og siger, at hvis du vælger to planer, så er det nok midtplan, du vil have. Hvis du trykker på en cylinder, så er det nok et tangentielt plan, du gerne vil have. Og så fremdeles. Den mulighed er der altså ikke i Fusion. Der skal du selv på forkant ind og vælge, hvad det er for en type af plan, du gerne vil lave. Men ellers kan de stort set det samme. Okay. Det var vist nok det, jeg lige vil vise jer af nye ting i dag. Ja, det var det. Det næste, det omhandler lidt, hvordan I deler ting i Fusion, og de muligheder, der er på den front. Hvis I har jeres default interface åbent her, så kan I jo klikke på databrowseren. Det er muligt, jeg allerede har den åben, men den er i hvert fald herude af, hvis I trykker på den her datapanel-knap, og hvis I trykker på den igen, så skjuler den sig. Der vil jeg gå op på første gang at lave et nyt projekt, og sige, at det her det er et projekt,
til deling. Og så vil jeg gemme min geometri inde i det, så jeg dobbeltklikker bare på den og siger, fint, lad os lige gemme den her ned i mit nuværende projekt til deling. Og sige, det her det var en kugle i kasse. Så nu har jeg lavet et projekt, hvor i der ligger en geometrifil, som hedder kugle i kasse. Den her, den vil jeg faktisk kunne se på nettet. Så hvis jeg trykker på den knap der, så hopper den over i mit webinterface, hvor jeg, nu skal jeg lige huske, skulle finde projektet i første omgang. Og det var mit projekt til deling, jeg kaldte den. Den var der. Så der kan I se, der ligger min kugle i kasse herinde af. Herinde af, der vil jeg kunne tilføje medlemmer. Det kan man også direkte inden for Fusion, men det fungerer bedst hen over nettet her. Så hvis jeg trykker på invite her, så kan I egentlig bare sende nogle e-mailadresser ind, og sende nogle notationer, og så vil I hver især kunne gå ind og tilgå den her, og ændre på den, og revidere den, og gøre som I har lyst. Og det er det så på projektniveau, så det er egentlig ikke den enkelte fil, det er ikke kuglen i kassen, det er alle de filer, jeg lægger ind i det her projekt, I får adgang til. Så det er jo en hurtig måde at dele det her med hinanden på tværs af medlemmer. Derudover, hvis vi lige skifter tilbage til Fusion, så kan jeg trykke på den her V1, den fik jeg heller ikke introduceret til sidste gang, men hver gang I gemmer, så kommer den og spørger efter en kommentar. Den kommentar der, det er egentlig noget, der bliver brugt i versionshistorikken. Så det her, det er version 1. Hvis jeg lavede en modifikation af den og gemte den, så vil den komme i version 2. Og hvis jeg nu ellers sørger for at skrive noget ned, der siger, hvad var det, der blev ændret i version 2, så får jeg automatisk lavet en versionshistorik hernede af. Men ligesom jeg kunne tage mit projekt og se på nettet, så kan jeg faktisk også tage den enkelte og sige view details on web. Og så er det bare selve filen, vi går ind og kigger på. Og det, der er smart ved at gøre det her, det er, at det kan vi dele bare til link til filen. Med for eksempel en læge, der skal ind og kigge på den, og ændre på og lignende. Og der kan vi bare share den herinde af og sagt, fint, den vil vi gerne enten kopiere et link til, eller e-maile, eller embedde ind på en hjemmeside, eller hvad det nu kunne være. Nu kan vi bare tage linket og kopiere det, og så vil jeg kunne sende det til nogen, og så vil de kunne gøre ting og sager ved det. Og hvad kan de så gøre ved det? Jamen, hvis du trykker på den her view-knap, så om 2 sekunder, den skal lige processere data, så får de faktisk den her fremme i deres webbrowser. Og det vil sige, at de har ikke behov for at installere Fusion. De kan se jeres geometri på distancen. De kan rotere rundt i den. De kan endda, slice den igennem. Så hvis vi lige tager, skal jeg huske, hvor det var henad. Ja, det kan jeg jo selvfølgelig ikke. Nå jo, der var den. Snit. Så kan jeg begynde at slice den igennem og sige, lad os prøve at lave et x-snit. Og så man se, hvordan ser geometrien i grunden ud i x-niveau. Og hvad var det der hen af? Jeg kan begynde at lave nogle målinger på den og sige, hvor langt der i grunden var på fra den her ned til den her for eksempel. Jamen der var 3 mm. Nu har jeg så lavet lidt for skudt, fordi det der blev 3,1 mm. I kan se, at x og y var der også en distance. Men z-retningen, der var 3 mm mellem de to snit. Det ultrafede ved det her værktøj, det er, at I kan gå ind og kommentere på det. Så der er 2 veje at gå. Den ene er smartere end den anden. Hvis I tager den her med korrekturmærker, så får I en masse værktøjer frem, hvor I kan vælge et areal, I kan komme nogle linjer ind, og så kan I lave den her callouts. Specielt den sidste nævnte, synes jeg er vanvittigt smart. Så vi tager en callout her og siger, hey, jeg vil egentlig gerne kommentere på, den her cirkel. Og sige, shiny, skulle den være vat. Så får vi et callout på den, der siger, hey, er den her god nok? Og det kunne være, vi tog heroppe, og jeg sagde, indhakket er ikke bredt nok. Bør være, lad os sige, 40 mm i bredden. Eller hvad det nu kunne være, der passede hernede af. Og på den her måde, der kan I egentlig klikke jer frem og komme annotationer på overalt. I kan ændre på farvestil, og I kan komme fritekst på, og I kan gøre med linjer og alle mulige andre ting, der hænder af. Så lad os bare lige save den. Og så lige om lidt, så kommer der et ettal frem, der siger, at jeg har gjort noget herinde af. Det er den ene måde at gøre det på. Den anden, det er egentlig at bruge det her comment-værktøj.
Og der kan vi enten gøre det via punkter eller objekter. Lad os bare lave et objekt. Så siger jeg kassen her. Ja, jeg tror, kassen burde være større. Lad os sige 100 mm. Og på den her måde, så har jeg skabt nogle kommentarer, som er delt med jer som designere. Igen, de kan ikke gøre noget ændre på det, men de kan godt kommentere på det. Så det er jo en hurtig måde at få noget feedback fra, hvem det er, der skal modtage det her på. Lad os prøve at skifte tilbage til Fusion. Og lige være sikker på, at vi har fået refreshet, hvad der skete derhenad. Hernede af, der ligger der en comments, og hvis vi trykker på plus der, så får I egentlig de kommentarer, der har været på geometrien. Og igen er jeg simpelthen, jo, den skulle lige opdatere, men der kommer de der to ind. Hey, jeg tror, den her den burde være større, lad os sige 100 mm. Hvis jeg så trykker på den, så får jeg se, hvad var det for et view, jeg kiggede på, da jeg gjorde det. Den anden er også derinde af et eller andet sted, jeg må hånden på hjertet sige, jeg kan ikke se den lige nu, men den er synlig derinde af. Det kan være, det kun er på nettet, det er faktisk lidt tvivl om. Men i hvert fald, så vil I kunne se de her ting og få, hvad hedder det, kommentarer indhentet fra lægen og lignende, uden at skulle til at dele ting med at sende filer frem og tilbage og installere software og lignende. I vil også igen kunne bruge det her link, jeg havde lige før til at invitere, deltagere ind og gøre ting. Vi kan også se her på View and Manage Comments. Der kom de der call-outs fra før, og der var den her med 100 mm. Og ligeledes kan jeg åbne den direkte i desktopen herinde af. Jeg havde et chat-link på, så igen, jeg havde et link, jeg bare kunne sende rundt. Og selvfølgelig vil jeg heroppe af kunne dele det ganske som I plejer. Det er det samme link, der kommer ind. Jeg vil kunne e-mail, jeg kunne gøre ting og sager derinde af. Det var så online-kollaborationsdelen af det. Udover den, så er der jo også, muligheder for selvfølgelig som sædvanligt at dele den her via filer. Det foregår op under File og Export. Og der er en række forskellige filformater, vi kan bruge herinde af. F3D, det er Fusions eget format, Fusion 3D. Hvis I ville samarbejde for eksempel på tværs af SolidWorks og Fusion, så bruger man ofte det her STEP-filformat, for det er lidt standard, 3D geometri fildelingsformatet, det alle CAD-programmer, de kan æde de her stepfiler. Så hvis det var, et softwareagnostisk deling, I skulle lave, så ville det være en god idé at eksportere til stepfiler. Og hvis det er 3D print, så er STL det format, I skal bruge. Så hvis jeg trykker på export her, så vil jeg bare få en kugle i kasse .stl ud på mit skrivebord, og den vil jeg jo så kunne smække ind i min slicer og begynde at, printe. Der er en anden vej at gå med STL-filerne, og det er egentlig at gå ind og klikke på den enkelt body, eller bare på bodies, eller måske på hovedoverskriften, og der er der faktisk også et lige rigtigt link til at sige save as STL. Så får I lidt det samme frem. Men hernede er der faktisk mulighed for direkte at sende til en 3D-print utility, og i mit tilfælde har jeg allerede valgt den slicer, som I kommer til at kigge på lige om lidt, som er den næste store del af kurset med 3D-print, og det er Prusa-slicer, jeg bruger her. Så der vil den faktisk åbne den her fil direkte over et Prusa-slicer, uden jeg behøver at gemme den lokalt på min desktop. Det kunne jeg også godt vælge, så skal jeg bare fjerne det flueben, og så ryger den bare ud på desktopen. Heroppe af, der kan jeg vælge, om jeg vil have en fil per body, eller om jeg vil have en samlet fil. Deroppe af, der vælger om det er binær eller klartekstformat, men det vender vi lidt tilbage til, når vi rammer 3D-print, hvad STL i grunden er for noget. En af de ting, der er lidt vigtige, og det vi også kender fra SolidWorks, det er refinement. Den siger egentlig noget om, hvor mange trekanter laver I. Det, der er ved STL, det er, at det er trekanter. Så det er et sæt af koordinater, hvor vi egentlig bare får en masse punkter ud. Og det betyder overflader, som dem heroppe af, der kan I se, det var en firkant, men den bliver altså lavet om til trekanter, så den prøver at lægge nogle linjer ind. Og hvis jeg for eksempel sætter den her ned til low, så kan jeg se, at jeg får betydeligt færre flader. Og jeg har mulighed for at lave den custom, og hvis jeg går helt amok med det, og siger, nej, jeg vil have nogle, Jeg skal lige huske, hvilken vej det er, jeg skal gå, men jeg tror, det er op, så jeg vil have nogle ekstremt store
overflader, så får jeg nogle rigtig, rigtig dårlige overflader, når det er rundinger som dem her. Det gør stort set, eller ingen forskel overhovedet, når det er flader som dem her oppe. I kan se, hvor få trekanter jeg behøver for at beskrive en flade. Det er jo ingenting. Men runde overflader som den her, der har det altså en kraftig betydning, om jeg vælger det ene eller andet. Og hvis jeg for eksempel går helt amok heroppe af, så vil I simpelthen kunne se de her kanter, når jeg laver kuglen, så bliver den altså facetteret, kalder man det, i mine slicer og i jeres 3D-print, så vil I simpelthen kunne se skygger af de her overflader. Og det var noget af det, som FDA's guide faktisk også tog lidt stilling til, at hvis I gør det her, så skal I lige tage stilling til, hvor nøjagtigt det bliver jeres, hvad hedder det, jeres slicing. Whatever. Godt. Så, det var lidt omkring sport og lidt yderligere designværktøjer til at, hvad skal man sige, lave geometri med. Og det er egentlig det, som I skal gøre i lektionen til i dag, hvor jeg har lagt nogle øvelser ind til jer. Der var den her workshop, som jeg håber, I har nået at lave inden i dag, hvor I tegnede en bordlampe. Der brugte I også nogle af de samme værktøjer, som jeg lige har introduceret. Og ellers i CAD-øvelsen her i dag, så har jeg lagt den der kugle i kasse, som fejlagtigt lå sidste gang. Nu har jeg lagt den ind den her gang, og også skrevet lidt med, at I bør bruge en revolve for at lave en kugle, og I bør lave en pattern for at sikre jer, at I får den samme dimensioner hele vejen over. Og lidt det samme gør sig gældende med den næste øvelse, som er en Lego-klods. Det her er i parentes bemærket præcis den øvelse, man bliver sat til at lave, hvis man bliver ansat hos Lego. Så er det første, I gør, det er at blive bedt om at tegne den her 4x2, som man kalder den, altså 4 prikker på den ene led og 2 prikker på den anden led. 4x2 klods. Jeg har lagt nogle hjælpedokumenter ind med alle mulige dimensioner. Jeg vil dog sige, hvad skal man sige, intentionen med de her dimensioner, altså det er ikke, at I kan tegne analt efter det her. Så I bestemmer selv, hvor mange detaljer I vil have med. For eksempel kan jeg sige sådan noget som de der små felter heroppe af, det er fordi vi har en plast sprøjtestøbe maskine. Så det er et artefakt fra, at der er nogle udstødere, der ryger ned og rammer der. Det er altså ikke en feature. De har ikke nogen funktion. Hvis I gerne vil tegne dem ind, så må I meget gerne det. Men de er der egentlig ikke af nogen årsag. Det er egentlig bare for, at vi kan få skubbet plasten op i de her dutter op i toppen. Ligeledes er der nogle fine Lego-tekster på hver af dem heroppe af. Hvis I vil have den med, så er det glimrende at gøre endelig det. Jeg viste det sidste gang, hvordan I kan få tekst på. Men hvis I ikke gider at medtage sådan nogle små bitte detaljer, så er det også fint. Endelig skulle jeg måske også sige, at i sprøjtestøbningskontekst, så er de her overflader perfekt parallelle, når I tegner dem. Det er de ikke i sprøjtestøbning. Der er de faktisk en lille bitte smule skrå, for at de faktisk falder ud af sprøjtestøbmaskinen. Det behøver jeg altså heller ikke tage højde for. Undskyld, I afbrød en kommentar. Nå, det kan være, det var den, jeg lige dækkede til sidst. Hvis I har lyst til at gå helt amok med det her, så kan I jo lave flere og sætte dem sammen i et assembly og lave nogle røde og nogle gule og nogle blå og nogle whatever. Det er op til jer, hvad I har lyst til at lave det her. Men det, der er essensen af det her, det er, at de dutter heroppe af, dem skal I altså ikke sidde og tegne 8 gange. Det vil være decideret dumt. Der skal I bruge et pattern. Og det her, det vil jo så være et rectangular pattern. Ligeledes med de her, de har altså en funktion. Nu sagde jeg før, at de her dutter heroppe af har ikke nogen fysisk funktion. Det er bare for, at vi kan få plastik op i dutterne heroppe af. Men dem her ud af, de har en funktion, for det er faktisk dem, der gør, at når I sætter brikkerne sammen, så er det dem, der presser ind på den anden brik over på de her dutter. Så hvis ikke de er der, så har I ikke nogen Lego-brik, så kan de ikke sidde sammen. Så de skal være der. Hvordan vi tegner dem? Jamen, der kan vi jo eventuelt lave et rectangular pattern her. Så har vi lidt samme problem, som jeg havde før med min kugle i kasse, at de ikke nødvendigvis følger med. Det vil sige, hvis I ender på bredden af Lego-klodsen, så har I 2 afstande. I har bredden af Lego-klodsen, og så havde I pludselig jeres rectangular pattern afstand. Så her kunne man godt vælge at sige, nej, jeg tegner dem på den ene side, og så laver jeg en spejling igennem midterpunktet på klodsen om på den modsatte side. Det er lidt op til jer, hvad I vælger, og hvor meget det gør. Dem her, den kan I ikke lave på en gang. Der er I nødt til ligesom at lave 2 kopier af den, for at få dem på venstre side og højre side, og dem i toppen og bunden til at kunne eksistere. Men i hvert fald, der er muligheder for at gå ind og tegne alle de detaljer, I nu engang gider. Men brug så lang tid, I nu gider på den.
I kan eventuelt tage den her kuglekasse med og prøve at lave den, hvis I har lyst. Nu har jeg vist i videoen, hvordan I kunne gøre det enkelt. Men så er egentlig opgaven i dag, og hvis ikke I når det i dag, så er det hjemmeopgave til næste gang. Det er at begynde at tegne en engangssprøjte som den her. Der er to udgaver af den. Hvis I kigger nøje efter på den her, så ligger selve spidsen herude af, hvor man sender det ud excentrisk. Det vil sige, at den ligger helt ud den ene side. Den udgave, vi har heroppe af, der er lavet med et gevindstykke, men der ligger den centreret. Det er 100% det nemmeste for jer at lave en centreret udgave, så det må I meget gerne gøre. Men hvis I har lyst til at udfordre jer selv lidt mere og gå helt amok, så kan I jo enten både lave den med gevind, men I kan også bare lave den med glat i den ene side, som den er her, frem for i midten, som jeg nok umiddelbart vil anbefale at gøre i første omgang. I vælger selv, hvad det for en, I har lyst til at lave, om det er en 20 mm udgave, en 60 mm udgave, eller hvad det end er. Og igen, altså, gør hvad I har lyst. Brug så mange detaljer, I har lyst til. Det er fint. Hvis I er, øvet og, kaldtegner og har lyst til at lave en lidt mere relevant opgave, så er der en TED-talk faktisk lige præcis omkring sprøjter fra Mark Koska. Og det, som han har fokuseret lidt på, det er, at genanvendelse af sprøjter er et gedigent stort problem i uland. Simpelthen for at spare penge eller korruption eller lignende, altså i stedet for at købe alle de sprøjter, man havde på finansplanen, så kan man genbruge de her sprøjter og dermed stikke penge i egen lomme, hvis det endelig var. Og det er klart, det er jo smitteoverførende som ind i forfærdeligt, altså at genbruge den samme sprøjte til hver evig eneste patient, det er ikke særlig godt. Så en af de måder, man kan komme omkring det ved, det er at ændre på designet. Og der er faktisk tanker fra Mark Koskas side på, når jeg har sprøjtet den her i bund, så låser den. Og der er simpelthen noget inde i geometrien, der brækker af, der gør, at vi kan ikke genanvende den her sprøjte. Den er død, borte og begravet. Det her problem eksisterer ikke længere. Så det var jo glimrende, hvis I havde lyst til at udfordre jer selv lidt på den udgave. Når man laver den her opgave, så skal I også lige huske på pinpointet, så skal I jo have lavet et component assembly, fordi vi har en gummi, hvad hedder det, washer nede i den ene ende, et stempel, og vi har en stang, der bliver påmonteret og kører ned igennem selve sprøjtehuset, som er det tredje component. Og hvis I gad, så kunne I simpelthen også lave en nøgle, der skulle sidde på i den anden ende, og så videre, så videre. Men altså i første omgang her, den består faktisk af tre dele, et hus, et stang og et stempel, eller en forsegling nede i den ene ende. Det var opgaverne til i dag. Er der spørgsmål til, hvad det går ud på? Godt, det lader ikke til at være tilfældet. Når vi ellers er færdige med de her to introducerende forelæsninger, så går vi næste gang i gang med at tegne nogle femurimplantater og nogle skæreguides. Og her begynder vi så småt at, at lave noget, der begynder at interface over i ScanIP. Og jeg tror faktisk, det var noget af det, jeg kiggede på sidste gang, jeg tror faktisk, jeg splitter den her i to, så vi laver dels en kirurgisk skæreguide i den ene, og vi laver en femurimplantat i den anden, fordi her vil jeg egentlig gerne have til at bruge fusion-geometri over i ScanIP, og det er nok lidt mere teknisk tungt end som så, så jeg tror lige, at ændrer hest og siger, at den her nede er et, den dropper vi tager den her op af, så laver vi bare parametrisk design på de her to implantater i stedet for. Men det næste, der venter, det er, at vi begynder at kombinere vores CAD-geometri med, ScanIP. Er der spørgsmål til, hvad I skal i gang med? Ja? Altså, det var faktisk lige omkring det. Jeg tror måske, at det bliver dækket der, fordi i DK3, der skriver du, at yes, det er hensigtsmæssigt at indbygge jeres CAD-arbejde, jeres segmenteringer, og det er så det, du kommer til at dække næste gang, eller hvad? Ja, det er både delprøve. Hvis vi tager case 1, så er det den her med, at de laver en skuemodel med tumor. Der skal vi bruge nogle stænger til at holde det på plads, for at det ikke brækker fuldstændig fra hinanden, når I nu har det printet. De stænger, dem har I faktisk to måder at gøre på. Enten så kan I lave dem i selve ScanIP, der er mulighed for at lave simple geometriske former som en stang. Det er også muligt at lave det i Fusion. Det I ikke kan, mig bekendt i hvert fald, i ScanIP, det er de der ID-numre, som I også gerne skulle have med. Dem er jeg så nødt til at være over i CAD. Så der er faktisk også en lille bitte smule CAD i case 1. Men case 2 var det, jeg lige ville fremhæve. Den er jo todelt. Det var der nogen af jer, der ikke havde 100% forstået. Men der skal laves to devices i case 2.
et opmålingsdevice og et øvedevice. Og det er ikke det samme, fordi vi kan ikke måle det samme på de to modeller. I den ene udgave, der er det blodbanen en alene i printer. Og det vil sige, det er egentlig bare, at vi kan måle diameteren på afgangen af arterierne, vi kan måle afstandene og få dem kvantificeret og få dem sendt afsted til USA, så vi kan få lavet det her Anaconda stent rigtigt. Den anden udgave, det er jo den, hvor I skal lave en hul geometri, som I kan sende et flow igennem og tillade kirurgerne at øve sig i den her operation på forkant. I den udgave, der skal I jo sørge for, at vi kan slutte slanger til. Og der har jeg sagt nogle dimensioner, som den skal munde ud i. Belært af sidste år, hvor jeg også gennemførte samme opgave, så har jeg givet nogle flere slangedimensioner at lege med. Men der skal I jo lave en eller anden form for noget, der ligner en vandslange tilslutning til det. Det kunne for eksempel være en presgeometri, altså hvor I egentlig bare presser en slange, en gummislange, hen over en eller anden rund afslutning. Og den er jo altså ikke naturlig i patienten. Og det vil sige, der er I faktisk også nødt til at bruge CAD for at designe de her stusser, der skal monteres på den hulegeometri i Fusion, i ScaniP, så I kan få lavet en sammenhængende geometri, der kan anvendes til at øve sig på. Og så er det rigtigt, så har vi også case 3, hvor vi jo skal lave et eller andet, der skal op og sidde i kraniet, enten i noget støbeform, eller i noget 3D-printet implantat, eller i bare en kranie, hvor vi kan forme et titaniummæs henover. Lidt afhængig af, hvilken løsning I har valgt, jamen, så er der jo en større eller mindre grad af CAD i det, i form af, at I enten skal lave skruehuller, eller I skal lave noget, hvor I faktisk laver huller i, eller et eller andet, som knoglen kan lide at vokse ind i, eller i ID, for den sags skyld bare, hvem er den her beregnet på, osv. Så jeg vil egentlig sige, at i alle tre cases er der en CAD-komponent i større eller mindre grad. Så ja, vi kommer ind på det. Var det et meget, meget lange svar på et simpelt spørgsmål. Men altså ja, i alle tre cases skal I interface mellem ScanIP og CAD. Andre spørgsmål? Glimrende. Så vil jeg lukke ned herfra. Jeg sidder på Discord, som altid klar til at supportere jer, hvis I har nogle spørgsmål undervejs. Som jeg sagde indledningsvis, I kan lave den akule kasse, hvis I har lyst. I kan lave, eller I skal lave, Lego-klodsen, og så vil jeg egentlig gerne have, at I fokuserer lidt på indgangssprøjten. Og i særdeleshed, den vil jeg meget, meget gerne, at I har lavet til næste gang, fordi den giver jer nogle ekstra, ting, som faktisk ligner rigtig meget de ting, I skal bruge for at lave stusserne til case 2. Så den må jeg så meget gerne få realiseret. Jeg viste jo også sidst, og jeg glemte jo at lægge et link ud, kan man lige tanke om, til det her, IDA-webinar omkring, hvordan man bruger Fusion 360. Men det vil jeg anbefale jer at gå ind og tilmelde jer, hvis I ellers har tid og overskud til at blive lidt dygtigere. Der er jo 3 timer så dag til, hvordan I bruger Fusion. Så det kunne godt give mening der. Så skal jeg lige se en gang, om jeg kan finde det lige hurtigt. Det er fordi, jeg søger efter noget, der ikke er der type. Det er et webinar, vi skal have fat på. Yes, der. Så, den her. Jeg skal nok lægge linket ud, og nu skal nok prøve at huske det den her gang. Men ellers, så ligger det jo her på... Ja, der er til og med først i morgen, kan jeg se. Midnat. Men ellers ligger det her på onsdag kl. 17-20, og jeg er fuldstændig gratis at deltage i. Så det kan godt være en god idé, hvis I synes, det her det er voldsomt svært. Måske at se, om I kunne afsætte 3 timer til formålet der. Godt. Ellers så, som sagt, jeg ligger inde på Fusion. Dammit. Undskyld. Discord. Og er klar til at supportere jer, hvis I ryger problemer med opgaverne til i dag. Så tak for nu. Vi ses på torsdag, tror jeg det er. Yes. Hej.